What's up, Team Internet Family? Velkommen til dagens episode. Som I jo godt er klar over, så har de sidste to dage her i mit liv været super fucking semi. Altså, for at sige det mildt. Altså, ultra, ultra semi. Og nu er det søndag, og jeg gider simpelthen ikke være sur mere. Jeg gider ikke være træt af det mere. Så i dag, der vil jeg simpelthen få min hjerne til at tænke på noget helt andet. Så jeg starter dagen ud med at gå ned og hente en god kop kaffe nede ved Street Coffee. Og så tror jeg går ind og køber ind til noget mad i en Føtex. Og så tror jeg bare, at jeg vil have mig så god og hyggelig en dag som overhovedet muligt. For jeg tror ærligt talt, at i dag, der skal jeg rent faktisk huske mig selv. Jeg skal virkelig bare slap max af ind i mit hoved og ikke bekymre mig om alt det, der sker. Så jeg håber, din dag bliver awesome. For jeg tror min bliver det. Jeg er ikke sikker. Det er godt at være ude af lejligheden, mand. Hvor er det rart. Jeg står og spiser en mega lækker sandwich, som jeg har lavet. Og så lytter jeg til en ny podcast, som jeg lige har fundet. Den her Hound Tall. Der kommer en episode i måneden. Fremragende. Jeg hører en om Scientology lige nu. Det er fucking spændende. Jeg har lige fået lækker mad. Og nu sidder jeg bare lige ved computeren lige og får catchet op på nogle forskellige ting. Og jeg er blevet helt vildt hooked på at se GTA 5 livestreams, hvor de kører race, altså competitive racing. Jeg kan ikke fortælle dig hvorfor. Det er bare nice. Jeg sidder lige og ordner noget bills her på computeren og noget forberedelse til næste uge. Og så dukker der en ung dude op her på min YouTube side suggested af en, der hedder Johan, som er en ung filmmaker type, som er nærmest lige startet på YouTube. Shit, man, han er fucking dygtig. Mega mega fedt at se, der kommer sådan nogle dygtige unge creator ind på platformer. Og så bor han ovenikøbet her i Aarhus. Very interesting. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. My life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause